opmuring af formur fra sokkel. Som ved bagmuren etableres et såkaldt murhjørne i hver ende af væggen. Det vil sige lodret bræt med små mærker, hvor muresnoren kan sættes fast. Når der mures med sten i det normale format, skal der være 67 mm mellem hvert mærke, eller rettere 3 mærker per 200 mm. Alternativt kan allerede opførte tværvægge anvendes som murhjørne. Sten udlægges løst for at sikre forbandet. Ved udlægningen fylder 5 helsten 120 cm. Derefter passes udlægningen til i forhold til døre, vinduer og lignende, således at der ingen af disse steder afsluttes med en kvartsten. Opmuringen startes. Husk at placere stenen i det første skifte, således at de går 10 mm ud over lidt klinkerblokkene. På den måde kan de senere danne afslutning for sokkelpudsen. Efter opmuring af første skifte opsamles spildmørtel med mursken, og der opsættes isolering, f.eks. som her i form af mineraludbats. Såfremt isoleringen består af flere lag, indlægges den så vidt muligt for skudt, således at der ikke bliver gennemgående lodrette og vandrette luftspalter. Den generelle opmuring fortsætter som vist i klippet generel opmuring. I bagmuren, der typisk er opmuret før formuren, er der indmuret bindere for hver tredje eller fjerde skifte. Når formuren er i niveau med en binderrække, rettes binderne løbende ud, f.eks. med et let slag af en murhammer og indmures i formuren. Det skal tilstræbes, at binderen bliver så retlignet som muligt og aldrig med bagfald mod bagmuren. Ved sålbænken afsluttes formuren normalt et eller to skifter under bagmuren, afhængig af sålbænkstypen. Her er vist en løsning, hvor formuren stopper to skifter under bagmuren. Vinduet sættes af med vatterpas, og opmuringen fortsætter.